andet, så er jeg ved at være på plads herinde. Goddag alle sammen, jeg hedder Peter og skal fodre fiskene her det næste stykke tid. Og vi skal starte med det største. Det er måske virkelig uretfærdigt, men det er sådan, at klumfiskene, de bliver faktisk kun fodret, når der er en dykker i vandet. Så de er meget utålmodige. Lige så snart de ser, at jeg kommer herned, så ved de simpelthen, at det er spisetid. Så alle lad os komme i gang med at fodre klumfisk, og så fortælle lidt om dem, imens det foregår. Ja, og det er jo sådan, det er jo ikke hvad som helst, du fodrer med, Peter. Ja, jeg kan lige prøve at holde de her par store blæksprutter op foran kameraet, så I kan se dem op på skærmene. Det er sådan, at ude i naturen, der spiser klumfisk noget så specielt som vandmænd, men de kan altså også finde på at spise blæksprutter, hvis ellers de kan få fat i sådan nogen. Men de vil rigtig gerne have det, og herinde bruger vi de her blæksprutter sammen med kogte blåmuslinger, som dem jeg har her. Og det er altså et rigtig godt erstatningsfoder for klumfiskene i stedet for alle de her vandmænd, for de vil simpelthen gå direkte ud i filtersystemet og stoppe det hele til. Og så skal der altså også en morgenmængde til. Ja, fordi sådan en klumpfisk, den kan altså blive rigtig, rigtig stor. Der er det største eksemplar, der er fundet, det var altså 3,2 meter langt og vejede 2,3 tons. Og det gør altså, at klumpfisken det er verdens største benfisk. Ja, når den så har sådan en rekord, så er det faktisk ikke den eneste. Det er sådan, at en fuldvoksen klumpfiskehund er, så vidt man ved, den fisk, man kender til, der kan lægge allerflest æg. Klumpfiskehunden, hun er i stand til at fylde 300 millioner æg på en gang. Og til sammenligning kan vi jo sige, at der bor for eksempel 5 millioner mennesker, sådan cirka her